Nu. Goddag. Okay. Godt. Kom nu bare. Det er forkert, det er. Læs nu bare fucking op. Jeg gider ikke læse op. EU er et samarbejde mellem 28 europæiske lande, og det er oprettet efter 2. verdenskrig, fordi man ville skabe et økonomisk samarbejde. Også for at undgå konflikter mellem andre lande. Og ja, i 1958 der blev det første det oprettet af det hele, det hed Europæiske Økonomiske Fællesskab, EØF. Og det var mellem 6 lande, at det foregik. Og de 6 lande, det var Belgien, Tyskland, Frankrig, Italien, Luxembourg og Nederlandene. Og på det tidspunkt, der handlede det kun om økonomi, men nu tager de hul på politiske holdninger også. Og det har skiftet navn til fra EØF til EU, det Europæiske Union.